faktisk, det er 30 milliarder. Det er 30 milliarder. Prøv at se de spor der. Bare godt. Det er fedt og bare godt. Har du firehjulstrækket til? Ja, det. Så tag den lige fra. Jeg vil se mig før. Jo, hey. Du lader altså ikke passe. Please. Tak. Åh, jeg var hvid røg udfra. Prøv at rive den i gang igen. Blæserhjulet sidder fast. Hvad? Det tager. Giv den noget gas. Gas for hen af til vejret. Dan. Jeg henter den lige. Ja. Nu er den bare død, den her. Du skal hele vejen udenom, Mathias. Lad være med at bruge al strøm for helvede. Kan du ikke bare komme herud? Ja, det er ligegyldigt, du kan bare gå. Altså, så ved jeg ikke, hvorfor den er død. Det er nok. Hvad har du tænkt, at vi skulle få den fri? Så må du hjælpe den lidt. Det ved jeg da godt nok heller ikke helt. Nej. Og startede den sgu. Kun ATV'eren, men en gang æder. Du er simpelthen så glad for æder. Ja, jeg kommer ikke ud med spillet til dig. Jeg ved ikke, hvordan spillet skulle komme til at nå derud. Jo, det kan det sagtens. Jeg tror bare ikke, hvordan fanden du står fast. Jeg ved ikke. Nu må vi have din også. Ja. Skal vi lige sætte den her på pause? Nej, det tror jeg ikke, vi skal. Skal jeg hente din, eller hvad? Så har den her. Nej, og du er blevet... Tag telefonen i lommen. Du skal sætte stop.